Hej Martin, det er Daniel Hansen. Jeg vil egentlig bare sende en videorespons på det du lige har sagt. Jeg synes bare, at det er utroligt inspirerende. Nu er jeg selv networker, jeg er 8 år gammel. Og jeg synes, at komme ud for mange mennesker, som ingen ambitioner har. Altså som overhovedet ikke har nogen gejst overhovedet for at skabe noget ekstra. Og jeg tror, det er, jeg ved ikke om det er skyldigt, at folk de bare har den mentalitet i Danmark på grund af janteloven, eller om det er regerings, kan man sige, lov og regler, som gør, at vi får den, altså den indstilling hele tiden. Du kan se, vi starter allerede med for eksempel SU. Du må ikke tjene mere end et vist beløb om året ved siden af din SU, kan man sige, ellers så tager det en SU. Og ellers det, så synes jeg, det er forkert på grund af, hvad nu hvis du havde en forretning ved siden af, som gjorde, at du tjener masser af penge. Hvad så? Altså, hvorfor skulle du tage din SU? Både hvis du får gode nok karakterer, og hvis du... hvis du klarer din eksamen som perfekt, hvorfor fanden skulle du så blive straffet? Og det giver jo bare folk en mental indstilling til tingene, som er helt forkert jo, altså på et senere tidspunkt. Altså, hvad så? Så senere så bliver man straffet for at tjene rigtig mange penge i skat, kan man sige, ikke? Altså, det er jo bare, det er jo noget, som alle folk har snakket tusindvis om en gang. Men det var bare lige det der med mentaliteten af SU og så videre. Og så står jeg også nede i Netto her den anden dag, og så kigger netop på den der Finn Holger. Og jeg tænker bare, Finn Holger, ja, lige præcis den der med bogen, hvor man skal finde Holger. Jeg synes, det er så komisk, at man går så meget i sådan en dreng, der bliver glemt i en skov. Nu har jeg så ikke selv læst historien, jeg synes også, det er forfærdeligt, at han er blevet væk. Men, som du også sagde, men helt ærligt, altså, der sker sgu vildere ting i verden. En lille Holger blev væk i skoven, eller hvor fanden han nu blev væk hen. Så jeg synes bare, at vi skal tage, som du sagde, skeene rundt anden hånd, og så begynde at skabe noget, altså. Begynde at fucking tænke out of the box, kig ud omkring det, altså det er jo kriser, hvor der sker den allermest tankegang vækst, kan man sige, for det er det, man har brug for, at der sker noget vækst. Altså hvis man er på røven, hvis man er på spanden, jamen, så skaber nogle folk noget ekstraordinært. Og det er jo en fantastisk tid, kan man sige, at leve i, fordi man kan se, at der sker sådan nogle ting omkring, som hensyn til entreprenører og så videre, som starter med alle mulige nye ting op. Så tusind tak for din inspirerende indlæg, og fortsæt. Vi snakkes ved. Hej.